Det her er Mitchell Lotito, og han er kendt som manden, der spiste alt. Igennem tiden har Mitchell spist alt fra senge, motorcykler, tv'er og mange andre ting, man normalt ikke ville kunne spise. Dog er det mest imponerende, at han har spist nok et helt fly, hvilket tog ham omkring 2 år at spise. Lægerne mener, at grunden til, at Mitchell har denne evne, er, at hans indre maveskinhud er dobbelt så tyk som normalt. Dette betyder, at han ikke tager skade af det på samme måde, som normale mennesker vil gøre. De fleste andre mennesker vil dø, hvis de prøver at efterligne Mitchell, så derfor er det både imponerende og en smule skræmmende. Mitchell døde tilbage i 2007 af naturlige årsager, og han endte med at blive 57 år gammel. Så nu ved du at...